Mikkel. Ciao, mi chiamo Mikkel, ho 20 anni, ho giocato calcio per tutta la mia vita. Oggi vorrei raccontarvi un po' di me stesso. Vengo da Jyllinge, una piccola città in Danimark. Ja, så er vi på vej til Jyllinge. Det er der, hvor jeg er opvokset og har brugt mest af mit liv på. Det er en by, der betyder rigtig meget for mig. Jeg har brugt rigtig mange timer her, så det er vigtigt for mig at vise mig frem herfra. Det bringer mange memories tilbage, ikke? Altså, jeg har stået her rigtig meget og bare været her med venner og i frikvartererne og sådan noget. Så gik vi jo lige hernede, når skolen ligger lige derovre, så var det jo bare hernede og spille og ja, hygge sig. Skal vi gå ind på banen? Det var jo lidt en selvfølge for mig, at jeg begyndte at spille fodbold. Min far han elsker også at spille fodbold, og det var en vigtig del af hans liv, så det var meget naturligt bare at starte, som mange gør, når de er helt små. Da vi startede, der var Henrik, hans far, træner sammen med en anden, der hed Gunnar, og de havde begge to deres sønner på holdet. Der var lidt forskel på hvordan vi spillede, og sådan Mikkel var bedre også dengang. Han var ofte sådan noget turneringsspiller eller sådan noget turneringstopscorer eller sådan noget. Det var fint for mig. Det var nok hårdt for Mikkel. Fordi han fik altså ikke nogen badebilletter. Der var ikke nogen... Nej, han var nok den, der havde det hårdest. Ja, det var nok mere min fars beslutning dengang, end det var min, men ja, jeg er da glad for, at det var den beslutning, han tog nu. Det var fedt for mig at have min far som træner. Det var en rigtig god oplevelse. Han var meget hård ved mig, men det var måske meget godt for mig, så jeg tog det seriøst. Altså, vi var en af de bedste hold i Danmark, da vi var mindre. Helt klart. Og vi havde et godt hold. Nej, vi tog ud hele tiden. Vi var med i alt. Champions League om vinteren, alle stævner vi kunne køre til den eneste weekend indendørs, ikke? Og så havde vi jo nogle rigtig gode drenge der. Theo og Andreas var også med. Og så Mikkel, ikke? Ja, så vi træner også meget. Det har været en rigtig god periode at lære mig om at vinde kampe, om at bare være kompetitiv, og man skal vinde alt, man går ind i. Hvis det er en konkurrence, så er du med for at vinde det, og det var det, vi gjorde dengang også. Ja, jeg tror lidt det der med, at man skal arbejde hårdt for det. Ja, det har han lært der. Der var ikke noget, der bare kom med sig selv. Det var på lige fod, og han arbejdede benhårdt. Altså. Og alle drengene synes, at det var fedt at have nogle trænere, der gik meget op i det, og det betød noget for os, og det smittede af på os, at de gik så meget op i det udefra, fordi så gik vi også mere op i det på banen, og det føltes lidt mere seriøst, og så gjorde det også sjovere for mig i hvert fald. Jeg var et meget kompetitivt menneske, så det var sjovere at vinde end at tabe, selvfølgelig. Jeg møder Mikkel for allerførste gang ude i skolegården i 0. klasse, hvor han står og spiller noget fodbold. Og jeg var selv fodboldinteresseret, og så gik jeg over til ham, og så spillede vi fodbold sammen, og så blev vi venner derfra. Og så udviklede det sig op igennem årene, fordi der begyndte vi at hænge mere ud sammen, fik nogle forskellige interesser. Han var lidt bedre til fodbold end mig, så jeg har lidt svært ved at følge med på det. Jeg ved ikke, hvad vi sådan rigtig skal spille, men vi sparker overlæggeren, og så spiller vi røv. Det er flot. 8. Mads skyder altid over, eller? Nej. Ja, han var jo et niveau over de fleste på hans årgang, altså, og det snakkede alle jo om. Jamen, han var jo en del af en drengegruppe, som jo havde deres egen lille fest hele tiden. De lavede ikke andet end at spille fodbold i frikvartererne, men det var også nogle kvikke knægte, og sådan nogle følger der jo gerne lidt sjov og ballade, men sådan lige specifikt. Der var mange ting, hvor der var knald på med de rødder der. Vi var 2-3 fra vores skole. Der er 2 skoler i Jyllinge, og så var vi 2-3 fra vores skole. Og så resten af holdet, det var fra den anden skole. Så på den måde så var klubben et samlingspunkt for vennerne og sådan noget. Jamen altså, det var jo børnefodbold dengang. Det var jo for sjov, og det var jo forældre, der har fået børn ud at spille fodbold. Og
det hyggede jeg med, og jeg synes, det var fedeste i verden dengang. Jeg bare mødes sammen med vennerne. Det var jo alle sammen mine venner, jeg spillede med, så mødes sammen med vennerne og bare få spillet noget fodbold, og så føles det lidt mere seriøst, når man er på et hold, end det var hjemme i haven eller noget andet. Jamen, jeg husker faktisk tydeligt den dag, at jeg var ude at se Mikkel første gang. Det kom som et tip fra nogle af mine andre scouts, som havde hørt lidt til, at der skulle rende nogle spillere rundt ude i Jyllinge. Og jeg tog ud en søndag, formiddag, eftermiddag, i solrigt vejr ude i Solrød Idrætspark. Jeg synes faktisk ikke, at Jyllinge var særlig gode i den første kamp, eller i første halvleg. Jeg stod og tænkte, hvad er det her? Efter pausen så fik de virkelig steppet op og fik spillet rigtig fin fodbold. Der vandt også 5 eller 6-2, så vidt jeg husker. Ja, som jeg husker det faktisk at det var en træner, som var ude og kigge på nogle andre spillere faktisk, end lige mig. Det var egentlig ikke, fordi Mikkel spillede den bedste kamp, jeg har set ham. Og han var også lidt klein og måske heller ikke den hurtigste spiller på banen. Men man kunne se, at han havde nogle rigtig gode idéer i sit spil. Han var god til at vurdere, hvornår skulle han lave en aflevering. Han var god til at positionere sig med en åben kropsholdning. Fremadrettet første touch, og det er usædvanligt for en 12-årig spiller. Da vi så havde været ude og se ham tilstrækkeligt mange gange, så via vores rigtig gode samarbejde på det tidspunkt, FSN-samarbejde med Jyllinge FC, så fik vi ham ind i vores træningsmiljø og fik ham til at træne lidt med i vores specifik træning. Og den vej igennem fik han også spillet nogle kampe lang tid inden han skiftede klub, faktisk. Og i Nordsjælland var det lidt mere et elitemiljø, og det var jo omkring den alder, hvor man skulle skifte fra bare børnefodbold, bare sin barndomsklub til noget mere seriøst. Og det var en af de første skridt, jeg tog som fodboldspiller. Da Mikkel han kommer til FC Nordsjælland, der starter han på 13, hvor han spillede på årgang 2000, som han jo er. Og der spillede han på et godt hold. Vi havde et rigtig, rigtig godt hold. Jeg kan huske, lige da han kommer, der vinder vi 9-0 mod AaB og 9-0 mod OB. Jeg husker det som, vi havde et rigtig godt hold, ja. Vi vandt ikke rigtig noget, tror jeg, men vi var altid med i toppen, og vi havde nogle rigtig gode præstationer i udlandet, også nogle af de turneringer, vi var til der. Så ja, vi havde et godt hold dengang også. Ofte, når man har nogle lidt mindre spillere, så er det svært ved at slå igennem, når man kommer til udlandet. Men det var som om hans spilintelligens, den bare kom endnu mere til sin ret, og der havde han lige et højere niveau. Jeg kan huske en turnering, vi var til i Schweiz, hvor vi mødte blandt andet Benfica og Inter. Og vi spiller en kamp mod Benfica, som er et af de bedre akademier i Europa. Og han spiller simpelthen en fantastisk kamp, og det var en rigtig, rigtig, rigtig god kamp, hvor vi, så vidt jeg husker, ender med at vinde. Og der er Benficas forældre, de klapper ham ud af banen efter kampen, fordi han har været så god. Jeg kan ikke lige huske, at jeg blev klappet af banen, men jeg kan godt huske, at vi i Schweiz spillede nogle rigtig, rigtig gode kampe, og jeg spillede også nogle rigtig gode kampe. Det var fedt at komme ud og spille i udlandet, og det føles så professionelt, og det føles som om, at du mødte de bedste spillere i verden, og så det var bare fedt at prøve at gøre det mod de bedste spillere her. Der er ikke nogen tvivl om, at Mikkel han er jo en ægte fodboldspiller, men jeg synes, da han var yngre, var det lidt mere svingende. Altså han kunne godt spille rigtig, rigtig godt, og nogle gange var det ikke så godt, og sådan, men topniveauet var enormt højt. Dengang føltes det som om, du var professionel fodboldspiller allerede der. Men det var også lidt skræmmende, fordi at det var jo lige pludselig lidt mere seriøst, og der var lidt mere pres på. Altså, der var andre spillere, der kiggede på dig, der var mennesker, du ikke kendte, og der var trænere, der holdt øje med dig, hvordan du gjorde det. Og det betød meget, om du gjorde det godt eller dårligt dengang også. Så selvfølgelig var der mere pres på, synes jeg i hvert fald. Da jeg fik ham på 17, der kunne vi jo godt se, hvad han indeholdt. Og når vi bragte ham i de gode positioner, og han selv bragte sig selv i de gode positioner, så kunne vi se, at han begyndte at tage flere og flere step i den rigtige retning. Det gik jo egentlig rigtig stærkt for mig allerede fra U17 af. Den modgang, der var, den var i, at han kom fra at have spillet et svært U15 år,
hvor han i første halvdel af U15-året ikke spillede særlig meget, men han begyndte at få mere og mere selvtillid og tro på egne evner og fik flere og flere minutter, og vi kunne se, at det var bare et spørgsmål om tid, før han ville folde sig ud. Altså som førsteårs, der var det helt klart måske en af de sværeste perioder i min karriere. Det var helt klart der, hvor jeg mindst kunne lide at spille fodbold. Jeg synes, det var hårdt at gøre alt sammen, altså skole og træning og ikke at spille, og det med at komme op og så spille med nogen, der var ældre end en. Det var måske lidt, det var også tidligt for mig. Igen, jeg var jo stadig ikke den største af de ting, så det var helt klart en svær periode for mig, hvor jeg følte, at jeg havde mange problemer, og jeg følte mig egentlig ikke god nok, og jeg ved ikke, hvor sjovt jeg havde det, da jeg kom til træning. Jeg havde helt klart nogle tanker om, hvor meget jeg egentlig gerne ville det her med. Så det var ikke den bedste periode for mig, men jeg synes også, det igen har gjort mig stærkere. Vi havde træner Kulland og Daniel dengang, som hjalp rigtig meget med at gøre en mentalt stærkere, fordi det var meget det, vi havde fokus på, at man skulle være mentalt stærk. Så jeg tror, at den måde at gøre mig mentalt stærk på, der gjorde også, at jeg bare blev ved, selvom det var hårdt, og jeg ikke spillede så meget, og jeg ikke følte, jeg egentlig ikke var god nok. Andet år som U17, der var han vores bedste spiller. Jamen, han skabte næsten alle vores chancer og lavede 8 mål i 20 kampe, hvis jeg ikke husker helt forkert. Og havde flere assist end det, og var absolut vores mest kreative omdrejningspunkt. Det var ham i sådan den venstre lomme som tier. Ja, da man kommer på anden år, så er det sådan ligesom ens tid til at være ældre, og ens tid til at spille godt og spille masser, og begynde virkelig at udvikle meget, synes jeg, på mit spil som andenårs U17. Nu har jeg ligesom været igennem mit ikke, og så skulle jeg bare klø på nu og udvikle så meget mere om spillet, og der var måske en af de år, hvor jeg bedst kunne lide at spille fodbold. Det var det år, hvor jeg virkelig fandt mig selv som fodboldspiller også, og ja. Så han havde et godt første år, hvor han lærte meget, men det var i særdeleshed i andet år af hans U17-tid, som jo også gjorde, at han ret tidligt i sit U19-forløb blev rykket op i Superliga-trup. Så fik jeg min uofficielle debut mod Vejgaard i en pokalkamp. Ja, og derfra gik det stærkt til, at jeg nogle gange selv kan tro på det også. Får der skilt fra bukkene her. Så skal Mikkel Damsgaard også ind og have lidt spilletid her, mens det hele går så godt. Og trækker i banen og sigter fyr. Han kan så meget godt. Han er 17-årig knæk til at rundt om Poulsen, rundt om Sparv. Og færdig. Plads til Damsgaard til at trykke til det. Det har været en helt vildt fed tid at være her i klubben, og det har betydet rigtig meget for mig, at jeg kunne slå igennem her og udvikle mig så meget, som jeg har gjort i den her klub. Det har været så fedt at se et eksempel på en dreng, der er sent udviklet, der har det nogle hårde perioder, men som bliver i det, og så bliver potentialet forløst. Og det skal være et skoleeksempel for alle spillere i Danmark, der er sent udviklet, at de stadig kan nå det, selvom der er noget modgang. Han er et kæmpe forbillede for mange af de unge drenge, som måske tror, at det er svært. Der har han været en kæmpe gave for os og en historie, som vi kan bruge i mange år fremover. Og når han så rammer den tvivl igen på sit næste niveau, så skal han huske tilbage på, hvordan han har udviklet sig, hvordan han har flyttet sig, så han kan tage det næste step igen. Det skal nok gå. Det bliver da fedt. Og hans karriere har sådan taget lidt et spring i forhold til vores andres. Han har sådan hele sit liv planlagt ud, hvor
Jeg er sabbatår, altså. Hvad skal vi lave? Jeg vil sige, Mikkel er aldrig typen, jeg har været bange for at skulle være den der lidt arrogante fodboldspiller, for han har altid været meget jordnær, og sådan der, lige fra da han skrev kontrakter, sådan, han har været meget åben omkring det, stille og roligt. Så jeg ved, at Mikkel, uanset hvor han ender, om han ender i Barcelona, om han laver topscore på A-landsholdet, hvad han nu laver, så ved jeg, at han vil altid holde fast i sin venner og sin familie, og fordi sådan er han slet ikke som person. Han er helt stille og roligt på jorden, og det er jeg sikker på, at han aldrig kommer til at lave på. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg tænker, at det der bliver helt vildt spændende, og jeg glæder mig helt vildt meget, men jeg er da også lidt nervøs for, hvordan det skal gå, men jeg tror, jeg er forberedt den bedst mulige måde, så ja, jeg må bare have tro mig selv og så klø på. Der er ikke så meget andet at gøre. Hvad tror jeg, han var blevet, så han ikke var blevet fodbold? Bankmand. Jeg ved det ikke. Ja. Jo, de kalder ham jo altid bankdirektøren i skolen. Ja. Fordi han er god til at tælle. Ja. Ja. Men altså, ja. Det er ikke noget med hænder, nej, det er ikke. Det er nok den eneste. Nej, det skulle nok være noget med hovedet, ikke? Jo, ja. Tænker jeg. Ja. Det viser måske også noget, at han aldrig har været over at vende med nogle andre ting, fordi han vil det han vil, og I har også